Hej, jeg hedder Oliver. Jeg er 16 år gammel og spiller fodbold i Gloucester. Jeg valgte at høre en personlig træner, fordi jeg manglede noget hurtighed for at komme først i startelveren i min fodboldklub. Så derefter var jeg ude at høre Peter, og vi har så kørt et 10 ugers program. Mit mål var at blive hurtigere på 30 meter, og da jeg startede med Peter, løb jeg 30 meter på 5.23. Her i dag er vi så blevet færdige, og der slutter jeg af min tid på 4.72. Jeg synes, at det vigtigste ved at hyre en personlig træner er, at man har vilje, motivation og et mål, man gerne vil opnå.